Hej, det er Thomas fra Hardware Online her. I dag der skal vi kigge på et nyt spændende produkt, som faktisk er designet i Danmark, i Nordjylland, hvor vi står lige nu på signing. Og det er Canvas. Hi-Fi, det er sådan set en soundbar, som du sætter sammen med fjernsynet her. Og den virker i TV fra størrelse 55 tommer op til 77 tommer. I vores tilfælde, der står vi ved et 77 tommer TV. Og så får man simpelthen bare en bredere front, der dækker hele TV'et, så man har et rigtig flot æstetisk design. Inden bagved, der gemmer sig så en lille ting. Og den klikkes bare på og af med nogle magneter. Nu skal jeg også på, at man ikke får fingrene i klemme, fordi det kan faktisk gøre lidt ondt. Det er ret stærke magneter, så det er ikke bare noget, der falder af. En ting, jeg lige glemte at sige. Den her, det er ikke en del af Canvas-systemet. Det er en del af Heinis eget setup, så det er kun enheden hernede, der har været anmeldt. Der er to områder, vi ligesom har kigget på i dag. Det er TV, det vil sige primært film, men også musik. Og når vi starter med TV'et, så har vi siddet og set nogle film, og måske der er virkelig smæk på lyden her. Er du en person, der sidder perfekt, så kan du faktisk få en rigtig god surround-oplevelse, hvor at du føler som om, at der er flere højtalere, end der rent faktisk er. Så det vil sige, du kan godt ligesom føle, at lyden kommer ud fra højre eller venstre, også selvom der kun er de her højtalere, der sidder hernede. De andre, der sidder i stuen, så sidder man tre i sofa, så får man ikke helt den samme oplevelse, du får ikke helt den samme surround-oplevelse, men du får stadigvæk en virkelig god og fyldig lyd. Altså, man skulle ikke tro, at der ikke var nogen subwoofer på den her, fordi det lyder fantastisk. Vi har oplevet lidt, at når vi streamer, eller vi ser Flow TV, så er input-signalet måske ikke helt så højt, som jeg personligt godt ville ønske mig. Vi er blevet lovet, at det er en software-ting, der kan blive løst ved en software-opdatering. Så det vi oplever nu, skulle vi forhåbentlig ikke opleve senere, fordi vi følte bare ikke, at vi kunne få helt den samme power på, hvis vi nu sad og så noget dansk fjernsyn. Ikke? Der er så mange af jer, der nok gør det, men muligheden er der i hvert fald, at der er nogen, der vil gøre det. Den anden del, vi har fokuseret på, det er musikken. Og jeg skal være ærlig at sige, at jeg var faktisk overrasket, fordi normalt siger man soundbar, så er det TV, men det lyder næsten bedre med musik end med TV'et. Altså, der er virkelig god renhed i lyden, den er meget klart, og den dybe bas, man opnår, altså, det er helt fantastisk. Og der er virkelig god definition, så når man hører også mere sådan detaljeret musiknummer, så er lyden bare fantastisk. Det er virkelig nemt at høre, at det er det produkt, der er designet af nogen, der godt kan lide lyd. Det er ikke bare et produkt, der skal se godt ud, det lyder faktisk lige så godt, som det ser ud. Er der nogle problemer? Ja, som sagt, der var lige den med lydstyrken fra før. Vi har også oplevet lidt, at appsene er måske ikke helt på det niveau, man kunne håbe på nuværende tidspunkt. Produktet er lige introduceret for lidt over en måned siden, og Android-appen, som vi har benyttet os af, den er først kommet i den uge her. Så vi har ikke oplevet det fulde potentiale, det er jeg helt sikker på. Vi arbejder også lidt sammen med Canvas om at give noget feedback på produktet, og det vil de selvfølgelig få besked på, at der er nogle steder, hvor tingene kan blive forbedret. Det er jo ikke et helt billigt produkt, vi står med her i dag. Lige nu der ligger prisen på lige omkring 23.000 kroner her i 77 tommer udgaven, og det er da også en slags penge, men jeg har bare svært ved at se, at du får meget andet i den kvalitet, i det design, til den slags penge. Du kan selvfølgelig nok godt finde et dedikeret surround-system, især hvis du bruger de samme penge, eller måske lidt mere, hvor surround-effekten bliver bedre, men du får ikke noget nær den samme lydoplevelse i musik. Det tør jeg næsten godt vede på. Så den får faktisk min anbefaling. Så at du i udkig efter en high-end soundbar, eller bare et anlæg, der sådan set lyder godt, når du spiller Spotify og andet, så er Canvas Hi-Fi helt klart et godt produkt at gå efter.